I den senere tid har vi set overskrifter om, hvordan skifergasrevolutionen fra USA kommer til at ændre hele verden. Det vil altså geopolitisk, sikkerhedspolitisk og også i forhold til klimaet. Vi har muligvis også skifergas og i den danske undergrund. Vi ved lige nu ikke, om der er nok til, at det kan betale sig at udvinde den. Men der er i hvert fald nogen, der står på spring til at gøre det, hvis det er. Martin Lidegaard, du står jo med et ben i hver lejr. Du er jo både energiminister og klimaminister. Hvorfor er det, at vi ikke gør ligesom amerikanerne, og så bare går hele skifergasvejen? Først og fremmest så ved vi ikke, om vi har skifergas i de mængder, der skal til for at lave kommersiel udnyttelse. I øjeblikket er der to efterforskningsboringer, hvor man er ved at finde ud af, hvor meget skifergas er der, hvad kan man hive op og til hvilken pris, og hvad kræver det af kemikalier, vandforbrug osv., altså hvilke miljøkonsekvenser er der. Og når vi har fået foretaget de to efterforskningsboringer, så ved vi, hvad vi har at gøre med, og hvad det kræver, og så er det, vi skal til at finde ud af, hvad vi så vil gøre. Men hvis det så er en mængde skifergas, som vi så kan bruge i vores, øh, til vores energi, øh, er det så lige til at få det op og, og få det anvendt? Altså, det er jo gas, ligesom alt muligt andet naturgas. Så, så kvaliteten i gassen er den samme, og kan bruges til hvad som helst. Men det er selvfølgelig en anden øh, boreteknik, og det er også noget nyt at gøre det på land. Vi har erfaring med at gøre det, som du nævnte på på land på vandet, og her skal man så ind og gøre det på land, og det kan være, at det giver nogle nye problematikker. Det er det, vi er ved at undersøge. Det, man kan sige med 100% sikkerhed allerede nu, det er, at ingen minister vil kunne holde til at sætte det her i gang, hvis ikke vi er 100% sikre på, at det kan ske på en miljømæssig forsvarlig måde. Så det er forudsætningen for det hele. Men, men en ting er, at nærmiljøet, om jeg så sige, alle de ting, som bliver udledt i forbindelse med selve udvindingen. Men hvad med i forhold til klimaet? Altså, nu er vi jo så toget et fulde med, at vi skal have af med de der fossile brændstoffer. Men det her det er jo fossilt brændstof. Hvad med klimaet? Ja, det er en kompliceret affære, om det her er noget, der, der vil skade klimaet, eller det modsatte. Altså, man kan jo godt sige, at alle fossile brændstoffer er noget møj, og vi burde i virkeligheden slet ikke udvinde mere, men i stedet for at koncentrere os om vedvarende energi, og det gør vi jo også i meget vidt omfang i Danmark. Men man kan selvfølgelig også sige, at hvis man kan lave det nummer, om jeg så må sige, i Europa, som man har gjort i USA, nemlig at erstatte kullet med naturgas de første 10-20 år, og bruge gassen som en sten til 100% vedvarende energi, så vil der altså have nogle enorme fordele for klimaet på den korte bane, fordi gas udleder cirka halvdelen af de, øh, den CO2, som kul gør. Hvis der er igen en række forudsætninger, der skal være i orden for, at det kan ske i Europa. Vi skal have en pris på, på CO2, en marked for CO2-kvoter, der fungerer. I øjeblikket er kullet alt for billigt til, at at skiffergassen kan konkurrere med den. Så der er en række forudsætninger, der skal være på plads for, at det bliver til gavn for klimaet, men man kan ikke udelukke, at der kan være nogle gode klimaperspektiver i det. Men det er jo så der, hvor vi er en lille smule stresset af, at amerikanerne finder al den skiffergas, for det gør jo også, at kulpriserne falder, og det gør også, at det lige pludselig bliver billigt for den europæiske industri at hive fat i kul i stedet for. Har vi ikke lidt travlt med det der skiffergas, at få det i gang og ud på markedet? Jo, eller også har vi især travlt med at få skabt nogle ordentlige CO2-kvotepriser i Europa. For i det øjeblik, man havde det, så ville det ikke kunne betale sig at bruge kul. Så ville man bruge gas, uanset hvor den kommer fra, sammenholdt med vedvarende energi. Det var sådan, det var indtil for kort tid siden. Der kunne det bedre betale sig. Biomasse kunne også komme ind. Men nu er man altså i en situation, hvor det er så attraktivt, og kullet er så billigt, og CO2-priserne så lave, at det er kullet, der bliver brugt mest. Men skiffergas, om det kan blive et såkaldt game changer i Europa, det afhænger jo af, hvor meget der er af den, og hvor billigt det kan produceres. Og det er det, vi faktisk ikke ved nu, fordi det er ikke kun i Danmark, vi går sådan og efterforsker. Det har vi i et godt stykke tid i Polen. Man har endnu ikke fået noget gennembrud. Man har gjort det i andre lande. Så, så vi ved ikke, om vi har det potentiale. Det er den undergrund, vi har i Europa end i USA. Og, og, og så kommer det jo også an på, hvordan markedet kommer til at reagere. Men en ting, som man jo kan skrue på, når man er politiker. Det er jo CO2-priserne. Altså, den kunne man jo øh, skrue ved. Kan man gøre det på europæisk plan? Så det man kan man. Kan rykke og og det er noget af det spændende er, at her allerede næste måned, der mødes jeg med både mine kollegaer, der er energiminister og dem, der er klima- og miljøminister, for at tale om det. Og der er mange måder, man kan gøre det. Man kan prøve at lave en, et kvotesystem, altså et, et, handelssystem for CO2, som er mere effektiv og med mere sikre priser end det, vi har i dag. Man kunne også forestille sig, at vi lavede en ny CO2-målsætning, enten i 2020 eller i 30 for Europa. Det vil også påvirke prisen på CO2 rigtig meget, fordi så vil folk kunne købe flere for at være sikre på, at de havde nok. Så der er en lang række muligheder, og heldigvis er der stort fokus på det her, blandt andet fra EU-kommissionens side. Men det er klart, at der er lige 27 lande, der skal blive enige, og det er aldrig lidt. Men når vi så kigger på skifergassen, og hvis vi kommer ud i en situation, hvor det er, at hey, vi har fundet en masse skifergas, det her det kan vi bruge, hvad skal der så til for, at det ikke kommer til at fortrænge det, vi allerhelst vil, nemlig den vedvarende energi? Igen er CO2-prisen der er afgørende. Nu er det sådan, at nyinstalleret vedvarende energi, det er faktisk et langt stykke af vejen konkurrencedygtigt med nyinstalleret kulkraft eller gas. Det er alle de gamle værker, vi har stående, og som er betalt, som er det mest relevante at tænke på her. Og det er det, vi gerne vil have, at så længe de står, så bruger man gas i stedet for kul i dem. Men når værkerne bliver så gamle, og det bliver de inden for de næste 10-20 år, bliver så gamle, så de kan køre mere, så skal vi have vedvarende energi ind og det vil også ske. Men i den mellemliggende periode, for eksempel lige i øjeblikket, kan man se, at man begynder at bygge kulkraftværker i Tyskland, og så går det går lidt i den forkerte retning. Hvor travlt har vi, hvis det er, at vi ser sådan lidt øh, stresset på det, det negative scenarie, har vi så travlt? Vi har hammeret travlt. Altså det kan kun gå for langsomt med at få stabiliseret de co 2 kvotepriser på europæisk niveau, både af hensyn til skifergasen, men nok så meget af hensyn til den vedvarende energi, til investeringer i energieffektivitet og besparelser. Altså hele den grønne omstilling er jo baseret på, at vi har de rigtige markedspriser. Altså at, at, vi rent faktisk har prissat de her problemer sådan, som de skal. Ellers kan man ikke bruge markedet til at løse dem, og det går vi også som ind for, at man skal, fordi det er den billigste måde at lave udvikling og teknologiudvikling osv. Og så, så vi har drøntravlt. Og hvis vi så tager den positive hat på og tænker, nu får vi det her skiffergas, som kan være vores overgang, vores brug til vedvarende energi. Hvor hurtigt tror du, vi kan komme få nogle resultater på det punkt? Hvis der er skifergas, hvis vi kan forsvare det miljømæssigt, og hvis vi kan få hele, det hele til at spille sammen i en klimavenlig indsats, så er en teknisk set ikke noget at se for, at skiffergasen kommer om få år. Men der er altså ret mange steps derhen, og vi kan også komme i en situation, hvor vi ikke finder det miljømæssigt forsvarligt, eller hvor det ikke er der eller hvor vi ikke er betrygget i, at det ikke kan spille ordentligt sammen med klimaet. Og det skal det selvfølgelig, før vi trykker på den grønne knap. Og helt konkret, det miljømæssigt forsvarlige, hvor langt skal vi ned, om jeg så sige? Fordi de har jo erfaringer i USA efterhånden, og de gør så altså også negative erfaringer. Hvor vil du sætte grænsen i forhold til det, med de miljømæssige omkostninger? Desværre er det så besværligt, at forholdet i USA er meget svært at sammenligne med det i Danmark. Men det er klart, at noget, der på nogen måde kan true f.eks. vandkvaliteten, i Danmark og vores grundvandsreserver øh, er helt uacceptabelt, øh, tror jeg, for en hvilken som helst minister, der må sidde på et hvilket som helst tidspunkt, der skal være styr på det, øh, fordi ellers så bliver omkostningerne alt, alt for store i forhold til de øh, gevinster, vi måtte få ud af det. Tak skal du have.